Kom. Onsdag siger Luk du, røven. okay. Luk. Kom på onsdag. Luk Okay. så røven. Så kom onsdag. Kom onsdag, mand. Luk så. Kom onsdag, så. Kom onsdag. Luk. Så kom onsdag. No, chicken, chicken, bak, bak. Kommer du, eller hvad? Kom onsdag. Kommer du? Kommer du, eller hvad? Nej, ikke lige. Kom onsdag. Kommer du det? Du var ikke så hård, som du var før, hva'? Kan jeg høre? Du er sgu ikke så hård mere. Synes sgu ikke, du er så hård mere, mand. Søren så også, mand. Jeg håber, du skulle være hård, mand. Jeg håber, du var lidt hård. Fucking Luk nu banan. bare. Så Luk kom. nu bare. Så kom. Så kom selv. Kom onsdag. Er det dig, der sidder og spiller Lak, flag over for mig? Lak dig, hvad Lak, ved du du? kan ikke noget. Lak, du kan kan ikke ikke finde at noget. sige det, mand. Snak dansk, din fucking. Lak, luk røven, mand. Lak dig, jeg flækker dig, din mor, mand. Ja, du signer din lille lort, mand. Ja, men så kom. Kom på Lak, onsdag, luk som røven. du selv sidder og siger. Hvor er du syg. Lak, du kan ingenting. Kræfte med så his for de fucking computer. Din fucking bananslasker. Du er så fucking syg, du er, hva'? Luk røven. Du er så fucking syg, mand. Lak, du kan ikke. Hvor er du syg. Ja, kom med den i Facebook, så skal vi have dig. Så kan vi lige tage, den over. Kom med den. Det tager du ikke. Det tager du nemlig ikke. Super. Lad være med at give mig en fake en. Vis mig bare, hvor klam du er, din lille svans, mand. Du tør jo ikke, mand. Keep me comment, man. Comment in keep me. Ej, hvor er du fejl, mand. Ej, jeg har ikke set dig endnu, mand. Vent nu. Ja, så kommer din Facebook. Lad mig se, hvor grim du er, mand. Du bliver knækket af en pølse. Fucking lud. Du har ikke engang billeder af dig selv, mand. Altså. Det har jeg hvor fedt er det kraftet med lige? din idiot, mand. Det har du ikke, mand. Jeg har 3 din idiot. Fat nu. Du har ikke engang profilbillede, mand. Jeg har fucking 3 billeder, din fucking okay. Du har ikke profilbillede. Er det der hedder Willy Holst, eller hvad? Fordi så er du rimelig lækker. Jeg hedder ikke Ville, hvis du kan se min comment der. Ja, men der er ikke nogen billeder af dig, din lille svans, altså. Er der? Nå, nej, det er der ikke, vel? Jamen, jeg kan ikke finde. Kræfter. Er du blind, eller hvad, din idiot? Man kan jo ikke komme ind på den, altså. Man kan ikke trykke på det. Er du fucking Nej. dum? Er det dig, der er det, eller hvad? Man kan ikke komme ind på det. Oh my god. Det er fordi, du er bange for at se i. Bange for at vise, hvor grim du er. Er du født i et østhold, din fucking... Nej, jeg er født på et hospital. Kom nu bare med dine rigtige. Jeg står med komme, din fucking idiot. Ja, men jeg kan ikke se dig, mand. Prøv nu at gøre sådan, at alle andre folk kan se dig. Magnus. Har du noget profilbillede? Jeg har ikke noget profilbillede, din idiot. Nej, det er det, jeg siger, mand. Men jeg kan ikke se de andre billeder, fordi du har gjort spærret din profil. Nej, jeg har ikke. Er det svært at forstå? Nej, men jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke trykke på noget, fordi... Jeg må ikke skal jeg tilføje dig som ven, eller hvad? Ja, så... Så skynder de acceptere. Jeg er rigtig vild med dig. Har du accepteret mig? Jeg har tilføjet dig. Fuck, hvor er du klar. Ja, din mor er klar, mand. Fuck, hvor er du klar, de fucking sorte kartoffel. Øj, mand, der var du jo. Der var det. Ej, 4 billeder. 91 venner. Ej, han er famous, ham der. Det tror han i hvert fald. Ja, du har et billede, det er flot. Du har et billede, det er flot. Jeg har kraftet med 3, mand. Ja, det er fint. Fucking så vis mig lige, hvor de er henne. Ja, hvis du... Jeg kan ikke engang se dig. Fuck, faker, mand. Fuck it. Ja, luk røven, mand. Du kan jo ingenting. Du kan jo ingenting. Nå, nej. Du kan jo ingenting. Så kom på onsdag. Du kan jo ingenting. Kom på onsdag. Ej, luk nu røven, altså. Jeg gider ikke dit face. Nå,
Så det var med at spille så Lag, fucking hvor er fag, billederne? computer. Lag, hvor er billederne? Det er godt, du kan sige lagt, når du ikke engang fatter et skid, hvad det betyder. Hvad? Prøv at Ja, høre. hvad? Jeg tror, jeg ved lidt mere end dig, var, ikke også? Jeg tror, jeg kan lidt mere end dig, ikke også? Hvad kan du så? Hvad kan du? Hvad kan du? Hvad har du fundet ud Luk røven. Man kan ikke, der er kun et billede af det, det er så nederen der. Du er kraftedeme så dum, du er. Prøv at høre, du har ingen billede. Har jeg ingen billede? Har jeg ingen billede, eller hvad siger du? Du har ingen Nej. billede, nøj. Nej, ingen billede dig. No. Har jeg ingen billede? Siger du til mig? Nej. Jeg siger til dig, ja. Ingen Seriøst? billede, no. Har jeg ingen billede? Nej. Seriøst? Har jeg ingen billede? Ja. Nej, seriøst, ingen billede. Man. Ej, hvor er du fed, du sidder bare og æder de fucking chips, mand. Det er ikke chips, men nok er de fucking sværs. Hvad er det så, mand? Hvor er du fra? Skriv din adresse, kom. Hvor er du? Har fuck det engang. Skriv din adresse, kom. Nej, der har du ikke, mand. Hvis de holdt der. Sådan. Kom. Hvor? Solrød station, mand. Jamen, du kan komme til Skagen, så finder du mig. Kom med din adresse. Jamen, kom til Skagen, altså. Den er ikke Så kom længere. med din adresse. Luk røven. Du kan komme til Skagen, så er jeg der. Ja. Jeg ser du ved at blive bange, hva'? Fucking svært, mand. Luk røven, din lille fugl, mand. Og så kom med din adresse, kom. Luk røven. Skal du have den? Skal du have den, hva'? Din lille hund, mand. Jeg har lige slettet dig. Jeg gider ikke være venner med sådan en fucking bums, mand. Du er fucking sour, din fucking computer, mand. Du kan ikke skide, når det kommer. Kommer til stykket. Oh my god, man. Oh my god. Skriv din adresse, kom. Hvad? Det er ikke din adresse, mand. Din fucking bum. Det er det jo, din hund, mand. Kom med by. Altså, hvor tror du, det ligger henne? Prøv at se navnet, altså. Det er fucking noget. Seriøst, hva'? Du er en syg. Du er dope nok, du er dope. Hvad vil du, altså? Nej, du ikke hvad, mand? Jeg skal lige finde, jeg finder din adresse. Nice. Det er så nice, mand. Det er så nice, dope.